Hej, velkommen til. Jeg hedder Maria Ervild. Tak fordi du har valgt at se en af mine videoer. I dagens video skal vi lave tre forskellige former for pynt. Den første ting vi skal lave, skal vi bruge den her donut silikoneform. Den kan du købe mange steder på nettet, og du kan også købe den i en del bagebutikker. Det smarte ved den er, at den er formet som donuts, da-da, så den kan bruges til at støbe alverdens ting i. Super genial. Derudover skal vi bruge sådan noget her gips, og det kan du også købe rigtig, rigtig mange steder. Hvis der er en webshop, så skal jeg nok linke til den nede i beskrivelsesboksen. Når du laver gips, så er det vigtigt, at du bruger målene 1-2. Det vil sige, at hver gang du har 1 dl vådt, så skal du have 2 dl gips. Når jeres gips er den rigtige konsistens, så er det nu, hvor vi skal fylde vores forme. Når vi hælder vores gips i, så skal vores snor ligesom ligge et sted, så den kan komme op og hænge. Så er det simpelthen bare at lade gipsen stå og tørre cirka 3 timer. Til den næste ting, der skal vi bruge sådan noget her lufttørrende ler. Jeg bruger det fra Fimo, og det er simpelthen fordi, jeg synes, det er det absolut bedste. Husk links nede i beskrivelsesboksen. Derudover skal vi bruge sådan noget her stoltråd. Jeg har noget, der hedder smykkestoltråd, og det betyder, at det er faktisk helt sikkert til at putte på huden. Men du kan også bruge helt almindelig stoltråd, hvis det er. Inden vi begynder at lege med leret, skal vi lige have formet sådan noget her stoltråd. Det vi skal lave, det er simpelthen sådan en holder til vores bedler, hvis man gerne vil have sådan noget pynt på sit værelse. Så er det simpelthen nu, hvor vi skal folde det. Det kan godt være en lille smule svært, men I skal altså ikke give op. Det er lettere, jo tykkere jeres stoltråd er. Nu snor jeg det simpelthen her, fordi at mit er ikke særlig tykt. Og så er det simpelthen bare at sno den rundt om. Jeg har valgt den her på Fimo, er fordi jeg synes, den er så let at arbejde med, og den giver bare et rigtig, rigtig flot resultat. Og det gode ved lufttørrende ler, det er, at det ikke skal bages i ovnen, det skal bare stå og tørre et godt stykke tid. Og I ved lige præcis, hvordan jeres kage skal se ud. Det kan også være, at I vil have en, der er blevet taget en bid af. Men inden at denne her tørrer, så er det nu, hvor I skal putte jeres lille sådan, billedholder i, og det er bare at prikke den ned i. Vær sikker på, at den ikke går helt ned i bunden, fordi så kan man se det, når man ligesom stiller den på bordet. Nu er det bare at lade vores kagestykke tørre, inden vi kan begynde at male den. Det næste, vi skal lave, det er, at vi skal filte. Til det der skal vi bruge en filtepude, og så skal vi bruge nogle filtenåle. Hvis du ikke ved, hvordan man filter, så tryk på linket op i hjørnet, så kommer du til en basisfiltevideo, jeg har lavet. Og husk, der er links i beskrivelsesboksen. Udover de to ting, skal vi også bruge noget forskellige filt. Jeg har valgt de her to farver, så skal vi bruge nogle tandstikker, og så skal vi bruge sådan nogle her perler. Jeg har sådan nogle her Fimo-perler, men I kan bruge lige de perler, jeg gerne vil. I kan også lave jeres egen perler i Fimo-lær. Først, det vi starter med, det er, at vi tager sådan en god portion filt, og så snor vi det rundt om to fingre. Og så er det bare at filte rigtig, rigtig let. Det må ikke være filtet for fast. For det vi skal lave, det er en candyfloss. Når den har den form, I gerne vil have, så er det simpelthen, at vi skal putte vores pind ind i den. Og den bedste måde at sørge for, at den sidder helt fast på, det er at putte lim på jeres pind, inden I putter den i candyflossen. Og der kan I bare bruge noget helt almindeligt skolelim. Men inden I lige putter den ind i candyflossen, så skal I lige putte jeres perler på, fordi de kan godt være en lille smule sværere, hvis det er dem her, I bruger. Hvis I vil, så kan I også putte en masse pynt på osv. Jeg kan bare rigtig godt lide, at den er sådan meget enkelt. Det I kan gøre nu, det er, at I kan putte en snor i, eller sætte det på en lyskæde. Eller I kan putte en magnet bagpå og bruge det som en køleskabsmagnet. Nu er de forskellige ting så tørre. Vi har den her søde lille billedholder, og den er simpelthen bare rigtig, rigtig fin. Og så var der selvfølgelig vores donuts. Så har vi den med snoren i. Og den er også bare rigtig fin. Som man kan se, så ser de ret kedelige ud, så de skal selvfølgelig males. Til at male dem med, der bruger jeg helt almindelig akrylmaling. Men lad os starte med at male vores lille kage. Mathias,
Til vores fine lille lagkage, der har jeg sådan noget her silkklæ, og det er den der 3D, hvor det er sådan blødt, og du kan sådan forme det, og så det ligner flødeskum. I kan se, der er noget grønt tilbage, men det var fordi, jeg har brugt det til et juleprojekt her sidste år, tror jeg. Der er lidt grønt i, men pyt med det. Vores søde små donuts, der kan hænge op som pynt, skal selvfølgelig også males. Jeg vil rigtig gerne have, at det bliver sådan en chokoladedonuts med sådan noget lyserødt glasur ovenpå. Så er vores lille donut til ophæng også blevet tørt, og den skal også have en masse rigtig, rigtig sødt lyserødt glasur. Imens malingen stadigvæk er våd på vores donut, så er det nu, hvor vi skal begynde at putte krymmel på. Jeg har her sådan noget her silkklæ, som jeg har rullet ud og lagt til at tørre. Så nu er det bare blevet helt perfekt, og jeg kan klippe i det og alt muligt. Grunden til, at jeg bruger det her i stedet for at male det på, det er for at give sådan en 3D-effekt. Men I kan selvfølgelig bare male det på, hvis I ikke har silkklæ. Her er så det færdige resultat. Jeg synes, de er mega, mega søde, de her donuts, og rigtig fine til pynt, og I kan hænge dem lige, hvor I vil. Og her har vi så vores billedholder, som jeg har lavet til sådan en total lækker kage. Det her, det var nok en af de sjoveste og letteste sådan DIY-pynt til værelset, og også perfekt til gaver og den slags. Tusind tak, fordi I så med, og husk, der er links nede i beskrivelsesboksen. Vi ses!